indre stillhed. Peace of mind. Hvordan får vi peace of mind? Peace of mind er det mest kostbare, vi har og kan have i livet. På The Magic Garden Academy, der er det, vi hjælper folk med. Det, vi hjælper vores studerende med. Det er at få peace of mind. Måden at opnå peace of mind på, den er på mange måder multidimensionel. Fordi peace of mind, den kommer, når du har fået gennemarbejdet de forskellige former for traumer og energiblokeringer, der ligger i dit system. Peace of mind kommer, når du virkelig er i spontan alignment med dine omgivelser. Peace of mind kommer, når du kender din dharma. Kender din rolle, din funktion, din plads her i livet. Peace of mind kommer, når du virkelig handler på det, som du har excitement på. Peace of mind kommer, når du ved, hvad det er, du har excitement på. Den 11. januar 2024, der startede The Magic Garden Academy et nyt hold op. Et 4-årigt uddannelses- og træningsprogram, hvor du kan blive integral transpersonlig psykoterapeut. Det vil være dit livs selvopdagelses eventyr, hvor du vil få mulighed for at virkelig opnå peace of mind. Du vil tilegne dig en lang række teknikker og metoder, således at du både kan støtte dig selv, dine medmennesker, men også måske en dag sætte dig ned som professionel, integral, transpersonlig psykoterapeut og hjælp andre med at komme i dybden med at få peace of mind. Hvis du synes, at det her lyder spændende, så klik på linket nedenunder, og jeg og mit team på The Magic Garden Academy ser super meget frem til at se dig og tage dig med på dit livs eventyr. Hej med dig.